den her video af mig. Lukas er simpelthen blevet fanget i Squid Game, fordi vi er broke og ikke har noget job. Så derfor vil vi se, om vi kan komme afsted med alle pengene, eller om vi dør i forsøget. Se med til sidste videoen for at finde ud af det. Okay, Lukas, jeg kommer til at vente her, Lukas. Så det bliver easy peasy. Okay, welcome current. Okay, skip. Round. Okay, Lukas, der er det easy peasy. Lukas, du må ikke. Lukas, hvad prøver du på? Ikke noget. Lukas, hvad prøver du på? Hvad var det der? Vi ses! Nå, jeg troede, du blev skudt. Nej. Hvad? Nå, okay. Jeg blev skudt. Nej. Hvorfor stoppede du? Du fik mig til at stoppe, men du stoppede lige. Ja. Hey! Ui! Lukas, ikke nogen tricks, vel? Ikke noget skubben. Lukas, hvad laver du? Jeg har ikke lyst til at være til på dig længere, Lukas. Leave me alone. Leave me alone. Ui. Det gjorde ikke særlig meget. Det er kun når man er tæt på, at man kan bruge det. Løb! Let's go! Okay, så er vi tilbage. Nå, jeg fik ikke lavet mine før. Lad os sammen. Okay. Okay, men Lukas! Var det dig, det der, Lukas? Hey! Nå, okay. Men i dag så er vi simpelthen inde i noget helt normalt Squid Games. Og som altid, så vinder jeg over Lukas, fordi jeg er nummer 13. Og jeg er bare så meget bedre, fordi jeg er ikke Mr. Clean, okay? Jeg er ikke Mr. Clean, det gør alt. Jeg er så meget bedre. Prøv at se mit flotte hår. Og Lukas, han er bare bald. Lukas, du kan skubbe mig så meget, du ved, du vil altid være grimmere end mig. Lukas, der er ingen grund til at cry about it. Nå, vi ses, jeg kommer først. Jeg kommer først. Det gjorde du ikke. Jo, jeg gjorde. Prøv at se, jeg er foran dig. Na. Den. Jeg tager den her. Det er min, Lukas. Hvad? Okay, nu får jeg tage mit billede. Halløj! Der er nogen, der tager mit billede. Ja. Okay. Så er det bare videre til næste game, Lukas. Og jeg kommer til at vinde som altid. Og hvad for en får jeg? Jeg vil bare ikke have Dalgonian. Nej, ikke Dalgonian. Oh my god, jeg er dum. Jeg mener Mona Lisaen. Jeg er dum. Jeg vil ikke have Mona Lisaen. Okay, jeg fik en cirkel. Easy peasy. Jeg fik en stjerne. Easy peasy. Lemon sgu. Det bliver nemt. Overhovedet, fordi jeg ikke kan finde ud af det her. Whoops. Ligger. Oj! Jeg tror måske, jeg lige gør det lidt for hurtigt. Og du kan ikke få en ny cookie, fordi du spiser den, så lad være med at spise den. Og jeg er færdig. Okay, jeg skal have noget at spise. Jeg er sulten. Jeg skal have noget at spise, og nu når det bliver nat, så skal du sove med et øje åbent. Jeg fortæller dig det bare. Because I played these games before, Lukas. Det var ikke engang det. Jeg sidder lige foran i køen. Du står i vejen. Jeg får først. Hvorfor er det mig, der hele tiden bliver skubbet? Jeg vil bare gerne have min mad. Eller må du flytte dig? Jeg skubber 3 på en gang. Olde molle. Hvad har jeg gjort? Jeg vil bare gerne have min mad. Lukas. Give me my food, bro. Give me my food. Ja. That's pork. Og Lukas, kom lige her. Vi skal lige planlægge over hjørnet her. Kom. Lukas, shit. Lukas, så med et øje åben. Husk at fortælle dig. Lukas, kom her. Ej, Lukas, det er timer. Lukas, jeg var så. Lukas, vi er goodie. Der var en lille... Lukas, kom. Lukas, vi timer os op. Kom. Vi timer. Vi går ind på toilettet. Nej, vi er fanget, hvis vi går derind. Kom op med dig. Kom.
For satan. Lukas. Okay, her er hvad vi gør. Vi skal survive the night, Lukas. Det er derfor, at vi skal sove med et øje åbne. Gem din kimbap til senere, okay? Gem din kimbap, okay? Lukas, prøv lige at slå mig den der gaffel. Hey, jeg smider min kimbap. Lukas, din kimbap bliver dirty, hvis du smider den på jorden. Det er ren... hvad er det egentlig? Hvad er det, Lukas? Nå, lige meget. Lukas, jeg tror ikke, du kommer... Okay, Lukas, der kommer nogen nu. Lukas, we might be cooked. Run. Might be cooked. Faldt du lige ned? Det gider ikke at hoppe. Lukas, skal jeg hjælpe dig op ved, at du kan stå om på mig? Nå, okay, du kommer op. Play these chicken. Easy win! Jeg vandt alle sammen. Det er for i dag, jeg har vundet alle sammen. Easy win. Easy win. Jeg løber nu. Jeg bliver faktisk lidt bange. Lukas, ikke... Jeg skal lige ud og lave... Jeg skal lige ud og skide, Lukas, okay? Så ikke mind me, mens jeg lige gør min business. Hello there. Lukas! Vil du kæmpe, Vil du kæmpe? Vil du kæmpe, jeg tænker nok. Nå, jeg tror, vi er gået ind på pigernes. Lukas, ud! Lukas, vi er gået ind på pigernes. Lukas, vi fortæller ikke nogen om det der. Det bliver imellem os, det der, Lukas. Jeg skal lige over... Jeg skal lige... Nej! Lukas, nej! Lukas, det må man ikke! Lukas, nej! Okay, jeg tager... Tag of war. Det kan jeg faktisk bedst lide. En chillen. Er det her også? Hvorfor... Nej, okay. Det her, det er drengenes, Lukas. Lukas, Lukas, nej, du fortæller mig ikke. Nej, det bliver hide and seek. Nej, okay, Lukas, I might die, faktisk. Jeg er lort til hide and seek. Jeg vil ikke være en seeker. Jeg vil virkelig faktisk ikke være en seeker. Please. Hvorfor ikke? Fordi det er svært, når vi kun er 6. Hvordan ved man, det kun er 6? Fordi der er 6, der skal skip. Lukas, det er ren psykologi, fysik og alt det der. Du ved det. Vi er der omkring 7 eller... Vi er 9, Adam. Vi er 9. Lukas, der er ingen grund til at lyve, Lukas. Vi ved alle sammen godt, hvad der er rigtigt og hvad der er rigtigt, okay? Lukas, lad mig nu bare have det her, Lukas. Jeg ved godt, jeg er dum, og det er helt til men lad mig nu bare have det her, please. Du behøver sikkert gøre sjov af mig. Jeg kan være fan. Okay, Lukas. Rød eller blå? Hvad bliver det? Okay, det spinner. Åh nej, jeg er bange. Blå, let's go, jeg er en hider. Lukas, hvad er du? Nej, du er seeker. Oh my god. I might be cooked. I might be cooked. Okay. I just need to hold myself alive. Nothing big. For 3 minutter, hold nu op! Det er lang tid. Nu jeg tror ikke, jeg kan holde mig i live så lang tid. Okay. Jeg skal dræbe mindst en. Du skal dræbe en. Ikke dræbe mig, Lukas. Vi timer, husk det. Lukas, jeg gjorde ikke noget på dig, da vi var i pigernes rum. Jeg gav dig min kimbap og ønskede dig held og lykke. Så nu er der ikke noget violence med mig, vel? Lukas, du har 2 minutter og 50 sekunder. Lukas, du dør ikke. Du skal bare ikke til at dø, vel, Lukas? Det er jo meningen, Lukas. Det er jo ikke noget sjovt, hvis du rører ud så tidligt, Lukas. Så er det ikke sjovt. Lukas, har du overhovedet fundet en endnu? Har du fundet nogen? Yep.
Okay, Lukas. Der går det for en time. Lukas, hvad er din sidste ord? Shit, de kan se os nu. Shit, not good. Shit, not good. Shit, not good! Nej! Løb. Shit, not good. No. Løb. Nej, Lukas, hvad er din sidste ord? Hvad er din sidste ord, Lukas? Skal dø. Okay, lidt aggressivt sidste ord, synes jeg. Lukas, vi er 4 tilbage. Nå, okay, så forsvandt den idiot der også endelig. Hold der. Magle, han var irriterende da. Endelig har jeg sluppet fra ham. Det var godt nok på tide. Nå, hvad skal vi spille nu? Okay, yippie! Men, hvad er det stemme, jeg kan høre? Det er dig? Yes. Gå, Lukas, jeg gider ikke høre på dig. Lukas, gå. Du er død. Jeg vil ikke høre på dig. This is too good to jump rope. Nej. Hvad gør jeg? Nej, Lukas havde hjulpet mig, hvis det var. Okay. Nej, der faldt. Okay, alle sammen, så er vi simpelthen inde i det helt nye Squid Game! Vi er inde i et endnu mere Squid Game, fordi... Hvor Lukas? Nå, er du der? Mr. Clean. Men Lukas, han var simpelthen så dårlig at blive enige om med ham. At siden jeg nu vandt, som jeg gjorde, fordi jeg er så god. Det gjorde du ikke. Jo, play i flashback. I kan selv se, at jeg vandt. Ja, så har jeg set det. Så, jo, Lukas, du skal bare holde mund. Du røg ud. Lukas, du røg. Okay, Lukas. Det er fordi, at jeg vandt, og nu skal du også tjene nogle penge, Lukas. Så nu må du se, at du er lige så god som mig, og også kan vinde. Welcome, players. Your lives now belong to the game. Okay, I don't give a... Ja. Hvor mange penge har du? Lukas, må man gå ind i elevatoren? Hvor mange penge har du? 10 millioner. Jeg har 12,5. Stop the cap, Lukas. Stop the cap. Ja, Lukas. Det er fint. I played these games before. Jeg tror ikke, der er nogen, der lytter. Hvorfor lytter folk ikke? Lukas! Bliver du bare kastet rundt med? Jeg bare gøre. Welcome. Nå, okay, jeg fik ikke engang lov til at læse. Let's go. Og der er ikke noget med at falde, eller noget med de der pocket sand tricks igen, vel? Lukas, der sker fejl. Lukas, du får 100 millioner kroner, hvis du går imens den er rød. Prøv det. Prøv at se. Jeg lover dig det. Gå, Lukas. Lukas, hvis du går, så giver jeg dig 100 millioner kroner. Okay, Lukas, det var altså med scammer. Nu ses vi, Lukas. Jeg skal nok hjælpe dig, Lukas, fordi jeg er sådan en god ven. Og du vil ikke engang have en chance, hvis du ikke havde mig, Lukas. Lukas, er du der, Lukas? Shit! Hvorfor levede du?
gjorde jeg heller ikke. Okay, Lukas. Så er det 1 meter. Lukas, stå helt stille. Stå helt stille, Lukas. Det kan jeg ikke. Okay, så... Lukas! Jeg er ude igen, Lukas, hjælp! Nej, jeg har faktisk ikke brug for din hjælp, du er bare nu. Lad os på. Ja. Lukas! Lad os håbe, du kan komme ind sådan her. Let's go, jeg er tilbage til normale. Endelig! Og Lukas. Hold nu op, vi er mange da. Men jeg kommer til at vinde. Det bliver meget sværere til hide and seek, hvis vi skal spille det igen. Lukas, we might be cooked. Og Lukas, prøv at gå op i elevatoren. Prøv at se, hvad alle de andre gør. Ej, i elevatoren. Nej, ud! Skynd dig, Lukas! Ud! Lukas, nej! Lukas, ud! Du skynd dig! Dør du? Hvad laver du? Nej. Nå, men med det sagt, så bliver jeg simpelthen vinderen af de her games. Okay, loading. Nej. Lukas, de døde kan ikke snakke. Jeg hører bare ting i mit hoved. Han er ligegyldig. Jeg har vundet. Og med det, så siger vi tak, fordi I så med på den her video. Og nu skal jeg smage den bedste cookie i mit liv. Og så vinder jeg 10 millioner kroner. Vi ses næste gang. Husk at like og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det i forvejen. Vi vil synes, det er mega fedt, og I støtter så meget. Vi ses næste gang. Hej! Whee!